Pelé Lassos musikalske historie starter i hjemmelandet Cuba, hvor han studerede på Oscar Valdez School of Percussion. Som 19-årig vinder han Per Cuba International Percussion Prize. I 2004 gæster han Danmark, inviteret af Danmarks Radios Big Band. Tuto Valdez, Herbie Hancock, Oscar Valdez, Carlos del Puerto og Michel Camilo er nogle af de store navne, Elie Lasso har spillet med. Hans første album fra 2004 er Arts Ensemble of Havana af japanske Commodore Depots Records. Herhjemme er det med Stunt Records, at han laver albumet Blanco y Negro. Og det er hans tredje album, El Conguero, som han har modtaget Danish Music Award for som World Music's årets bedste album. Han har undervist på konservatorierne i blandt andet Cuba, Finland, Norge, Schweiz, Tyskland og Sverige. Hans seneste album, Elie Lasso and the Cuban Funk Machine, er en kærlig reference til 70'ernes kubanske scene med Los Bamban og Ida Kelly. Rigtig god fornøjelse.